Jamen, jeg blev overfaldet af 2 jyder, der spurgte mig, om jeg ikke ville vise her i mit eget køkken med helt nogle ting, man kunne have i sit eget køleskab, hvordan man kunne lave et sundt og måske lidt anderledes måltid. Det kunne faktisk både, jeg kunne finde på, det jeg har tænkt mig at lave, kunne jeg finde på at spise både til morgenmad, til frokost og til aften. Og lad os se, hvor nemt det er. Jeg har faktisk kun prøvet at lave det en enkelt gang før, så jeg håber, det er nemt. Vi tager lige og slår et par æg op her. Og jeg vil faktisk gerne... Så tager vi lige viden fra. Fordi jeg vil gerne have, at der er lidt mere æggeblomme end æggehvide, så de får lidt mere substans. De bliver sådan lidt seje. Jeg vil give dem en lille pift, bare med en lille bitte smule timian op i den her. Det kunne også være drevet appelsinskal, det kunne være purløg, det kunne være en ting, som er fantastisk for foråret. Ramsløg, som har den her lidt milde hvidere smag. Det kunne være basilikum, det kunne være alt muligt andet. Lige til den her vil jeg godt have med en lille smule bid i. Jeg tager lidt klaret smør. Jeg er meget fokuseret på de fedtstoffer, jeg bruger, at det er de rigtige fedtstoffer. Vi får også at vide, at vi skal spise en masse fisk, og det er jo også rigtigt. De her fedtstoffer, der er i fisk, som er meget rige på omega-3 fedtsyre, er super vigtige. Man kan så sige, at spiser man en ko, der har spist det, en ko skal spise, nemlig græs og urter og ting og sager, som de har gjort siden tidens morgen ude på engene, jamen så vil de blive lige så fuldgyldige en kilde til omega-3, som den fisk, der ligger her. En makrel er en rigtig god kilde. Den ligger godt i fødekilden, eller den ligger godt i fødekæden, det vil sige, at den er ikke fyldt med tungmetaller, når den har den her størrelse. Men en makrel er en virkelig god fisk. Min æg, 2 æg til 2 æggeblommer, hælder jeg ud på panden her. Den skal ikke være for varm. Men alligevel lige sådan, så den holder på det der. Der vil jeg bage sådan en tynd pandekage i mit klarede smørfedt. Mens jeg lige ordner min makrel her. Og I kan se, at der står et par dåser med kibbers, og det kunne det sagtens være også. Jeg plejer faktisk at lave den her med røde sild, bornholmske røde sild, som er en super lækker dansk, meget regional specialitet, som jeg holder ekstremt meget af. Men bare for at illustrere, at hvis man nu er et sted, hvor der måske ikke lige er til at få fat i en ordentlig kvalitet, super friske, lækre, frisk røde sild, så kan man sagtens bruge en kibbers. Bare vær opmærksom på, at den olie, den ligger i, er i orden. Så I kan se, at det gik meget nemt med lige at sørge for at få de her fileter tippet ud af makrellen. Og havde man haft en røde sild, så foregår det faktisk på samme måde. Jeg undgår lidt det der mørke fedt, der ligger nede i midten af fisken. På det første ser det ikke særlig pænt ud, og nogle gange smager det faktisk heller ikke særlig godt. Hvorfor er det vigtigt at spise lokale råvarer? Jamen det er der jo mange grunde til. Altså, hvis der er nogen, der skal blive ved med at dyrke ting til os, så er vi nødt til at have nogen, der køber det, kan man sige. Og hvis det hele bare bliver nogle store centraler nede i Holland, hvor man laver nogle ting, så tror jeg, at der er rigtig mange råvarer, der vil gå tabt hen ad vejen. Så jeg synes, det er vigtigt. Plus, at der er jo også noget med friskheden. Men nu må du ikke forstyrre mig. Nu skal jeg lige have styr på det her. Jeg tager lidt radiser, og det er jo sådan nogle ting, som folk de forbinder med røde sild. Radiser, jeg har lidt agurk, jeg har lidt peberrod. Så den her fede fisk, synes jeg, og mange andre, smager rigtig godt sammen med lidt skarpe ingredienser. Så jeg har valgt lidt radiser. Jeg har valgt en dejlig økologisk agurk. Sådan der. Og så vil I se den der pjort, der står over på tallerkenen. Peberrod. En ting, som udover den er rigtig sund og god for kadaveret på rigtig mange måder, så smager den også rigtig godt. Og igen giver retter sådan lidt struktur, lidt rankhed. Om man kan sige det på det. Se min pandekage her. Den er blevet fast. Nu vil jeg lige rundt en gang. Hvad sker der nu? Rødløg i tynde skiver. Og her vil jeg gerne have også igen en stærke smag for løgene.
Så nu er vi egentlig lige ved at være der. Skal vi se, om jeg kan få plads til at lave mit lille eksperiment her. Der er min pandekage. Den er så sej, man kan arbejde med den. Jeg lægger min makrelfilet på her, som også kunne være sildefilet, som også kunne være røget laks, som også kunne være røget hellefinder, som også kunne være røget stenbider, som også kunne være røget torskebukser. Lægger jeg på her. Er det det, man kalder torskeroven også? Ja. Jeg glemmer lidt sennep igen for at få det der sådan lidt stærke element indover. Så smører jeg lidt sennep på her. Det kunne også være bornholmsk. Der kommer lidt agurk og lidt radiser på. Og så har jeg lige lidt peberrod og det her fantastiske microplane. Ups. Og giver en lille kant på den der måde. Og så tror jeg lige, at jeg tager lidt karse. Det kunne også være brøndkarse. Det kunne også være varme. Sådan der. Og som den snedige seer nok har fundet ud af, så vil jeg rulle den sammen her. Og der er ikke noget mel, og der er ikke noget majs, og der er ikke noget andet end super sønne, lækker økologiske æg. En frisk fanget, vildfanget makrel, der er røget. Lidt forskellige grøntsager, alle sammen med lidt kant, lidt radiser, lidt løg, lidt peberrod, lidt karse, og så har jeg lidt agurk i for den give den saftigheden. Og det resulterer i sådan en lille fætter her, som man lige kunne tage. Hvis det nu var en meget fin restaurant, så kunne man lige tage og skære den sådan der, og sådan der. Så kan man tage en meget fin tallerken, og sådan der. Og så kan man lige sætte den der på. Og så vil man da se, lige pludselig har man lavet en super lækker ting, som faktisk også er praktisk. Også i madkassen, eller hvis man er på farten et eller andet sted, hvor man har brug for at få noget andet, end det man kan få, når man er på farten. For det skal man holde sig langt væk fra. Velbekomme. Det smager sgu meget.